Noget Peter til 400. Aben, der har en ven med manden. What the fuck? Eller Peter Pedal. Hey. Flyvende dreng, som inviterer Wendy, John og Michael. Ja, Niklas. Hvad er Peter Pan? Ej, det er hvem er? Det er hvad er? Denne historie på vers læses til jul og begynder med, jeg glæder mig i denne tid. Lille Peters jul. Hvad er Lille Peter? Nej, Tag en anden kategori. det er ikke lille Peter, det er bare Peters jul. Tag en anden kategori. Fisk. Aben. Ja, Fuck af! meget almindelig fisk, som kan krydres med kaj og spises med en snaps. Hvad siger Hvad er en stil? Stor fisk, som får den meget dyre kaviar fra. Hvad er Peter? Peter, Ja. det er en stør. Det er en stær. Så er det tid til Abrolone. Hvad er rigtigt? Godt så. Kom. Ej. Så gør vi altså bare sådan. Ej nu. Noget med Peter til 400. Nej! Du må ikke snakke. en fod. Den skal lige være højere op. Så den skal bare lige kunne til her. Sådan der. Og så. 400. Okay, så skal vi se her. Noget med Peter til 400. Ej, fjern det der. Niklas kører hvid, Ja, jeg kører ud. og Niklas kører sort, og jeg kører hvid og sort. Hvad er Så. racisme? Godt så. Nå, jeg starter. Jeg rykker det. Ikke noget mere rundt. Det er mig, mand. Din tur, Niklas. Ruller det mig. Kom så. Okay. Er du gerne easy, mand? Så din tur. Kom. Din tur. Det er bare white power, mand. Sten nattefed. Hvad gør jeg nu? Nej. Niklas. Hvorfor er det sådan noget, mand? Jeg kan ikke finde ud af det her spil. Hvad er racisme, mand? Kom nu. Hvad må jeg? Hvad skal jeg? Du skal jo skubbe mig ud, din Det ud. kan du Det sgu må du ikke. ikke. Der ligger en af den andre på den anden side. Må jeg godt det? Ja. Så det er bare Rasmus, der er busted. Scheisse, det er svært, når jeg skal holde styr på nogen. Der er ikke noget andet, jeg kan bruge. Hej, Bo. Den er god. Ja. Disney-dyr til 100. Elefantungen, som bliver drillet med sine store ører, men senere bliver stjerne i cirkus. Hvad? Hvem er Dumbo? Forkert. Det er Nicolas. Bum bum bum. Bum bum bye bum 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 bye. Ja. Velkommen til aftens spil af Abelone. Vi har lige nogle tekniske problemer, så derfor hygger vi os med prins Joachim til 100. Joachims storebror, som er gang til Danmarks konge. Ja, jeg ved det. Hvem er prins Joachim? Kronprins Frederik, men det tror jeg orden. Prøv lige at rykke alle jeres lortebrikker tilbage. Slut. Ja. Morgen. Ej, de får kraft til helvede igennem. Verdensrummet til 500. Diamant. Den røde planet, Luminarien diamant. Er der ikke et eller andet ting, vi kan bruge, som vi ikke rykker igennem? Male kuglen. Luminarien diamant. Åh ja. Ja. Oh ja. What is racism? Ah, selvfølgelig. Det er ikke med black power, man. Det bliver så utydeligt det hele. Jeg kan ikke se en skid. Black power. Die black power. Løsningen. Det, der kan bruges til alt. Flexi-track band. Eller Amanda. Ja, det kan jeg. Okay, så bare en turnering. Er I med på det? Godt så. Hvis du stopper
noget. Amalie er for fed til at være med. Men glæder jeg til part 2.